cirka 7 om morgenen, og vi befinder os lige nu i en kælder, sort som kul, allerdybest nede i Indre København. Vi har nemlig fået lov at komme med en modeafdeling på forsideskydning. Og den forside, vi skal skyde i dag, den kommer man til at kunne se på aprilnummeret, og temaet det er denim. My name is Alec, I'm 22 years old, I'm from Kazakhstan, and I'm doing a shoot for Elle here in Denmark. I was just cut for a competition back home in Kazakhstan. I never really planned doing the modelling, and then it happened that I won it, so I ended up in London. Is it your first time doing a shoot in Denmark? It is? Yeah. Yeah, first time here. How much makeup do you normally wear when you're not working? Not much. No. A bit of moisturiser and maybe mascara. The best beauty tip, use as less makeup as possible during the day and just take care of your face, always wear sun protection. Yeah. Alec, vores forsidemodel, hun er iført et denim-sæt for Louise Sigvart. Og Louise Sigvart er en dansk upcoming designer. Jeg har valgt det her outfit, fordi det har et meget ladylike look, og jeg kunne godt tænke mig at vise, at denim ikke kun behøves at være råt og casual, men det rent faktisk også kan være lidt feminint. Derudover så har Alec nogle øreringe på, som er fra en vintage butik, der hedder Carmen. Jeg har valgt, at det skulle være vintage, fordi jeg godt kunne tænke mig at få et 50'er look, som dominerer den her sæson rigtig meget. Og faktisk for at få de her 50'er look på øreringene, så har vi været nødsaget til at snyde lidt. Og det er derfor faktisk en klipseørering, som ligner lidt sådan en marcipanrose, som er sat ovenpå en hængeørering. Derudover har hun sådan en lille mavekort top på, blonde sag. Der er rigtig, rigtig meget den her sæson, som er mavekort, så det er noget med nogle mavebøjninger, hvis man skal pulle det her outfit off. Og sidst men ikke mindst, så har hun et par wedges på. De er fra Christian Louboutin.